oversigt over turen til Anholt. Startede jo fra Kalundborg og sejlede direkte til Anholt. En tur på 29 timer. En frisk vestenvind hele vejen. Vi sejlede på bagbordshals hele vejen fra Kalundborg til Anholt. Det er så øststranden på Anholt. Vi er nu dagen efter, vi er ankommet til Anholt her. Det blæser stadigvæk rimelig pænt. Men der er blevet solskin. Temperaturen er omkring 20 grader. Man ser havnen på baggrunden her. Det er så den plads, vi var så heldige at få i en ellers meget overfyldt havn. Der var ikke så meget vand. Jeg tror nok, vi stod på grund af og til. Men en rigtig god plads i hvert fald. Og her i baggrunden her om lidt kan vi se de nye baderumfaciliteter, som man har fået lavet på Anholt til sæsonen 2003. Og det er så radartårnet, der står på Anholt, bliver brugt til militære formål, sandsynligvis også til andre ting. Igen øststranden her. Enkelte badegæster. En af de store klitter Anholt står jo primært af sand. To tredjedel af øen er dækket af et område med sand og ganske lidt bevoksning. Et område, der faktisk kaldes ørkenen. Og det her er en sen aften på en strand lidt nord for havnen, der vender mod vest. En skøn solnedgang. Der var vist også et par kringler med i tasken, tror jeg. Og ham her fangede vi lige med kameraet. Jeg kan sige, der er ikke tale om ryg. Desværre. Vikingskib her er langt til Grenå på den måde, der i modvind i hvert fald. Men vi skulle også afsted igen, når vi sejlede fra Anholt om aftenen. Omkring 7-tiden er en vejrmelding på ca. 3-8 sekundmeter fra vest. Så vi havde en stor Genua fuld storsejl på. Og her er vi lige kommet afsted, som I kan se, går det godt. Det er Anholt i baggrunden, der er 6-7 knop. Det skulle dog vise sig i løbet af natten, at det blæste temmelig kraftigt op, så vi måtte af flere omgange reducere vores sejlføring. Og her ser vi det søkort, vi bruger ned om læg her. Og I har kurs ned mod nordspidsen af Samsø. Og vi har afpasset det, så vi forventer, at det er blevet lyst, når vi kommer derned. Men det blev en hård nat med masser af luft. Men solen stod deroppe igen, kan vi se her, da vi lige kom i læ af Samsø. Vi har kun fokken på det her tidspunkt. Vi sejler stadigvæk 5-6 knop. Og det er rigtig hundekoldt, som man også kan se på påklædningen. Og ja, båden bærer også lidt præg af nattens begivenheder i Kattegat med masser af luft. Så der skal jo nok lige støves lidt af, når vi kommer ind. Det er heldigvis en varm dag med masser af solskin, så vi kunne få tørret båden. Og her ligger vi i ballen på Samsø. Og har igen fået en rigtig god plads med vand og strøm lige ud for båden her. Og det er også på det her tidspunkt, at det rigtig begynder at blive sommer. Det kan man se her, hvor vi er sejlet afsted fra Samsø med kurs ned mod Kerteminde. Lidt andre forhold, end vi netop har set. Man kan se, så har vi dog valgt den fornuftige løsning, og har stadigvæk kun fokken på, nok mest fordi vi ikke gad at skifte ud. Og her er så stort set ikke mere vind tilbage, så vi får motor på vej ned mod Kerteminde. Ja, Tour de France i baggrunden. Og her er vi på vej under Storebæltsbroen fra Kerteminde mod Lundeborg, som i øvrigt skulle vise sig at være en af de mest overfyldte havne, vi overhovedet var i. Kan man vist se her. Jeg tror, vi ligger som nummer 5 eller 6, og har en, som I kan se her, en lille båd udenpå. Der var en del diskussion om, hvordan de der fiskere, de skulle komme ud der om morgenen, men der er nok blevet skubbet og råbt lidt undervejs i hvert fald. Og her er vi stadigvæk i Storebælt. Det er Fyn om styrbord her. På vej fra Lundeborg ned mod Turø. Vi skal ind igennem Svendborgsund og videre mod Forborg.
en skøn sommerdag med cirka 28 grader varme og 5-6 sekundmeter vind. Det kan man jo ikke forlange bedre. Og i Svendborg lå kongeskibet også, som vi ser her. Der var noget kapsalas, hvor prins Henrik deltog. Kom heldigvis ikke i nærheden. Og i Svendborg igen, vikingeskibet her. I kan ikke klare over, om der er tale om det samme vikingeskib, som vi så på Anholt. Det går jeg ikke ud fra. Og efter Forborg gik turen videre mod Dyby, og der er det blæst temmelig kraftigt op her. Heldigvis medvind. Faktisk kun. Det rebede store sejl op her, vi sejler 5-6 knop hele vejen over. Fra Lyø over mod nordspidsen af Als. Og det er Benny, der står for det hårde arbejde på den tur, som det jo var på en stor del af turen. Og det lignede stykke ind til Dyvi gennem fjorden, der var jo det eneste stykke på hele turen, hvor vi måtte krydse op med vinden, ellers har vi haft halvvind eller vinden ind bagfra på hele turen.